Jeg vil lige vise jer det første udkast til funktionaliteten, som jeg havde tænkt, der skulle være i appen. Så jeg har lavet sådan en lille app med nogle af funktionerne i. Det er meningen, at appen skal være delt op i to ting. Der skal være en brugerdel, altså en del til dem, som bare skal gå ind og kunne se de her dykkersteder og søge på dem. Og så skal der være en admin-del til dem, som er administratorer på appen. Og den kan I se, den ligger som, jeg ved ikke om I kan pege på den med pilen her. Den ligger her, som en drop-down her. Den her menu vil kun være fremme, hvis man er administratorudgaven. Så det funktionalitet, som minimum skal være nu, når man, eller i brugerdelen, det er jo selvfølgelig, at man kan gå ind og se de forskellige spots. Og jeg har ikke fået dem delt op i de rigtige kategorier endnu, så den er både vist med blomsterdyk og UV-jagt og vrag og slæbesteder og fyldestationer og alt det der, hvor vi jo aftalte, at vi skulle lave en anden opdeling. Nu skal jeg lige prøve at se, om jeg kan finde et, hvor der lige er noget på. Det går ikke. Der ligger 700 dykkersteder henne lige nu, så det er ved at være lidt tungt. Jeg har ikke lige fundet ud af at få det optimeret endnu. Det er noget med, at jeg skal skifte API'et og sådan noget. Men man kan selvfølgelig klikke på dem, der hvor de er, og gå ind og trykke på vis spot, så kan man se, hvad hedder spottet, et billede, et hovedbillede af det, en bedømmelse i stjerner, og så selvfølgelig noget info om, hvor det ligger henne, en beskrivelse. Der er noget YouTube-video, der er også nogle billeder, man kan gå ind og klikke på. Det er ikke sat helt ordentligt op endnu. I kan se, at den kaster lidt rundt med de her billeder. Men man kan da se dem. Så har jeg lavet sådan en funktion, så man kan trykke på vis på kort her. Så loader den lige et nyt kort, så man kun har det enkelte spot, som man er inde på. Man kan selvfølgelig stadigvæk trykke på det og gå ind og se beskrivelsen af det. Så nu er der jo 700, så det er lidt svært sådan at finde rundt i, så jeg har lavet en søgefunktion, og den ligger bare herude i menuen. Så vi for eksempel kunne klikke, hvad skal vi tage? Vi kan tage prammen igen. Hvis vi nu søger på pram, så fik jeg stadig det forkert. Sådan. Så kommer alle de frem, som hedder noget med pram. Og så kan vi selvfølgelig trykke på vis spot, og så komme ind og se det på den måde. Det er sådan minimumskravet til, hvad brugerdelen den sådan vil skulle kunne. Der hvor der så er brugt lidt mere tid, det er herovre i den her admin-del herovre, hvor jeg indtil videre har 4 punkter. Hvis vi tager de 3 nederste først, så er det 3 måder at oprette de her spots på. Den første, der kan man oprette et spot på den position, man står på. Hvis for eksempel man er ude på et dykkersted, og så tænker, det her det har jeg ikke i databasen, så trykker man bare på nyt spot her, og så får man mulighed for at oprette et spot på den lokation, man står på. Og I kan se, den skriver GPS-koordinaterne heroppe, det er decimalerne til Google Mappet. Så regner den selv om til de VGS 84, så man kan kigge dem i arkivet. Så det er jo noget med at give den et navn. Vælge, er det en sikker position, og det er det jo nok, når man står på den. Hvad er det for en type? En bedømmelse, dybde og lidt beskrivelse osv., og så trykker man gem, og så er det gemt. Det samme gælder for eksempel den, der hedder VGS 84. Der er det bare en position, man indtaster, man for eksempel har for en kortplotter eller et eller andet, og så kan man oprette et spot på den måde. Så den sidste,
måde at oprette et spot på, det er simpelthen fra et kort. Den sad jeg lige og rodet med i går aftes, hvor jeg simpelthen kan gå ind og sige, men jeg har lige et dykkersted der, så vil den så sætte en prik der, hvor jeg klikker på kortet. Det er selvfølgelig muligt at zoome ind, så man kan gøre det helt nøjagtigt. Og så selvfølgelig også slå den over på satellit, hvis der er noget, man er i tvivl om. Men den tager simpelthen, så hver gang man trykker på kortet, så prøv, hvis I kigger ned i tekstboksene, så vil I kunne se, at longitude, latitude og decimalen, den ændrer sig. Fordi den tager simpelthen positionen for kortet, der tager den decimalen, og så regner den VGS 84 ud, og så sætter den ind i tekstboksen også. Så hvis jeg nu siger, at jeg lige prøver lige at oprette et her ved Ebeltoft Skudehavn. Vi kalder den bare lige Skude. Og det er en sikker position, og det er jo nok ikke et brag. Hvis vi nu bare tager den, der hedder andet, så kommer der bare sådan en almindelig prik, og så kan vi lave en bedømmelse. Den får lige et tretal, og jeg ved sgu ikke, hvor dybt de har i havnen. Der var nok fra 2 til 4 meter dybt, og det er 0 kilometer fra land. Og så kan vi lige trykke test som beskrivelse. Det er selvfølgelig ikke nødvendigt at skrive en beskrivelse, men så når vi klikker på gem, så gemmer den spottet, og så viser den faktisk et kort, lige præcis med det spot, vi lige har oprettet. Så vi kan simpelthen zoome ind på det og se, at det trykker på satellitten her igen. Så ligger det der i Skudehavnen, hvor vi har, og vi kan klikke på det og gå ind og kigge det. Der er selvfølgelig ikke nogen billeder og sådan noget på endnu, men det kan man også. Fordi når man så er færdig med at oprette det her spot, så kan man enten selvfølgelig via hjemmesiden eller via appen her gå ind og redigere i det igen. Og der er simpelthen så mange, så jeg har valgt at lade være med at lave en liste. Så jeg har simpelthen bare lavet en søgefunktion, så man kan gå ind og søge på dem. Og når man så søger på dem inde i admin-delen, så får man mulighed for at redigere spottet. Der kan man klikke ind på det, og så kan man selvfølgelig rette i dataen. Og så man kan slette et spot, man kan få vist spottet. Hvis man trykker på vis, så går den bare hen til visningen, ligesom man ser. Og man kan for eksempel uploade billeder. Vi kan for eksempel prøve at smide et billede på. Skal se, hvad vi har. Jeg har den her hjerne her, jeg lavede i går. Så prøver vi lige at uploade den. Og så ligger den der deroppe. Vi kan prøve at smide en til op. Jeg har også nogen, der har taget en bid af hjernen. Sådan, så ligger den der. Så kan I se, der er mulighed for at slette billeder, men der er også sådan en, der hedder default dernede under. Hvis man trykker på den, så sætter man simpelthen det her billede som default billede for spottet. I kan godt huske på spotsene, der var der sådan nogle, der var et billede på spottet, som var stort, når man gik ind på det. Det ved jeg ikke, om I kan huske. Men det kan vi se nu, når vi trykker på det her. Så kan I se, det er egentlig også det lille billede, som blev brugt på spottet her. Der var sådan et billede af et vrag før. Men fordi jeg har valgt et andet default billede, så vil det være det, der vil blive vist. Og det vil også være det billede, som bliver vist som det store default billedet. Så kan man selvfølgelig trykke på dem alle sammen for at se dem i stor, ligesom vist før, ikke? Jeg tror, det er jo sådan, det er jo der, hvor jeg er nået til, lige indtil videre med mit app-projekt. Slet-funktionen, ja, den sletter jo bare og viser den viser jo bare. Når jeg trykker på slet, så får jeg selvfølgelig en confirm, at jeg skal confirm, at den skal slettes, og nu er den slettet sammen med billederne til den. Det hele det arbejder jo sammen med et web API, som ligger på nettet, så alt dataen det ligger i en database på nettet, og alle billederne ligger også i web API'et på nettet. Så det kræver selvfølgelig, at der er internet, for at man kan nå det her. Der er ikke noget, der er gemt på telefonen. Det hele det ligger deroppe.
som man kan hente der i andre steder fra, blandt andet på hjemmesiden også, hvor spotsene de også er. Nogle spørgsmål?